Hallo, det er sammen, og det er video, det er sammen på Rockby, og det er den 24. december, juleaften, så glad at vi vil tage sammen. Jeg var lidt hurtigt, men fælles kan jeg optage det hurtigt, så ja. Vi skal klare den 24. lørdag, vi åbner bare lige den her julegi. I hvert fald, og så, ja. Så må jeg gerne skrive ned i kommentaren, hvad I egentlig har fået, hvis I ser den her efter. Så ja. Tænk bare, hvis vi smutter op og snupper den første løve. Og så lige, eller ikke den første, så den 24. hedder det så. Så lad os egentlig lige så på den. Ja, så kan være det ikke kommet klart der, men Jukan, du skal finde julemanden, for at du modtager en opgave. Du skal finde julemanden, som er inde i huset. Når du har fundet julemanden, vil du modtage en opgave efter opgave, som du skal gennemføre. Når du har klaret alle de opgaver, som du får, vil du klare dagens løve. Du modtager 10 points for dagens løve. Held og lykke. Glæd liv. Tænk lige gør i Venice, bare lige... Så folk ikke følger efter os, så er lidt irritant, det er i hvert fald allerede. Det kan være, at jeg lige kom med mærkeligt kort før, som jeg nok også godt sagde, men ja. Det er ikke kommet til, så det her. Julemanden står herinde, i hvert fald. Og kun til at give i Venice, sådan. Jeg ved ikke, at alle folk går efter mig. Du har ikke... Ja. Okay, vi kan lige til, at jeg lige kan trykke på den. Sådan der, så burde jeg i hvert fald godt kunne trykke på den. Yes, der. Hej, Anna. Så er det endelig blevet juleaften, som du nok ved. Jeg har et stort problem. Alle pakkerne er blevet stjålet. Jeg kunne derfor godt bruge din hjælp. Kom tilbage, når du har fundet 24 pakker. Held og lykke. Ekstra information. Pakkerne er fra skiltet og skiltnavn. Julegave med over 4 øl. Så jeg ved nogen godt, hvor de er. Så det er egentlig bare lige, hvis I kan finde den, så kan I kigge her med her i hvert fald. Så. Ja. Der er også en der. Der er en der. Men ja, jeg har glædet jul til alle sammen, og jeg håber virkelig, at han går jul. Og det er helt sindssygt, hvor mange nye, der er kommet på kanalen her for det seneste. Så velkommen til alle jer nye. Ja, vi skal i hvert fald bare have fundet alle dem her. Og det er sådan, at man får, jeg tror det er 2 eller 3 opgaver i alt i den her løve. Hvilket er super fedt, så man hele tiden, så løven ikke er lige så nem, som de andre er. Så den er lidt sværere, kan man sige. Ja. Så, og hvis I ikke har, der er cirka 18 eller 17 nedenunder. Der er 2 etager, skal jeg lige sige. Så er cirka 18 eller 17 pakker nede, og så er der så resten af resterende og ovenpå. Så ja, hvis I kan, hvis I er tvivl, så ved I, hvor mange der cirka er nede. I hvert fald. Ja. Og ja. Hej, og så skal jeg spørge om ting. Holder I julen en dag med alle eller sådan? Nej, det er over flere dage. Det må jeg egentlig meget gerne skrive noget, det vil jeg meget gerne vide. Så, ja. Og I kan godt se, at jeg bare går fra skilt til skilt, men det er jo sådan, jeg har sat dem, men det er bare så lige, hvis I kan finde dem, så kan I kigge med her i hvert fald. Ja, og der kommer sådan en adventskalender lige efter, så den kan I hoppe ind og se bagefter. Men der er nogen herhenne. Jeg tror, der er 3 skilt herhenne. Jeg tror, der er et enkelt skilt herhenne, eller jo, der er altså 1 skilt der. Og så burde der være 3, så er der det her, og så er der 3 skilt herhenne. Jeg er ret sikker på. Der er i hvert fald 1 der. Der er 1 der, og der er 1 der. Og så tror jeg, resten er ovenpå. Så er der smut op til dem, og så er lige forklaret. Eller vi får fundet dem, og så kan vi nok... Det er så ikke her, vi skal gå op. Det er hernede, hvor vi skal gå op. Og ja, yeah. Det er et meget stort hus der, som vi nok også skal se, hvilket også er det meget fedt, fordi det er ikke helt nemt at finde alle. Men nu ved jeg jo godt, hvor alle er, så det er jo ikke sådan nogen ulempe for mig, kan man sige. Så ja. Man lader 5, hvor mange skal jeg 5 skilte. Der skal lige være lukket. Er der et skilt heroppe? Nej. De sidste skilte kan jeg, dem, de er lidt svære at finde i hvert fald. Det er de nok normalt til sidst her. Men jeg ved, at der er et skilt herhenne. Der er også, der er nogle skilt, der er ret nemme at finde, og så er der også nogle, der kan være rigtig svære at finde. Så det er egentlig bare at være god til at lede i den her løve. Så skal man rundt her. Inden her, og... Og tryk der. Man kan ikke komme op der, som I nok kan se. Ja.
Man har fået 2 skilte for lige at kunne... lige at kunne klare det. Så hvor fint kan det være? Jo, der er i hvert fald 2 skab herhen. Så ja. Der er et der, og så er der det herhenne. Super. Du har fået bare at gå tilbage og snakke med julemanden. Så ja, vi kan bare lige tage noget. Så er vi nede ved julemanden igen, så vi har ikke på. Godt. Jeg har tak for hjælpen. Jeg har dog et problem. Jeg ved nu ikke, hvor mine renser er. Uden mine 4 renser kan jeg ikke dele pakkerne ud, og så bliver det ikke. Der er ingen jul. Vi hjælper mig med at finde dem til de 4 renser, der står sammen. Og ja, der var jo 4 renser der, hvor vi på første etage, hvor i, hvor vi fandt nogle pakker, så vi skal bare dem. Og hvis I ikke ved det, så altså, når man går derhen, der er sådan en, ved I, som hvis der er en region. Så når man går ind i en speciel region hen ved Ramsfjerne, så står der noget i chatten. I kan se her. Nu går jeg ind her. Jeg kan se, der står nogle gange, så det bliver spændende, så, men det kan mærke til. Du fandt Ramsfjerne. Gå nu tilbage til julemand og snak med ham igen. Så ja, hvis I har tvivl om det, så ja, så er det sådan, man finder Ramsfjerne. Men det var mennesker ikke rundt at trykke på nogle Ramsfjerne eller noget. Så ja, det er egentlig bare super fedt. Jeg må ikke hvis I kan høre noget baggrund. Ja, jeg har lige min bror hjemme. I dag i hvert fald. Så ja. Yeah. Jeg tænker bare, at vi går med at snakke med julemanden. Oh yes. Tak for hjælpen. Julekonen har noget at sige til dig. Hun er ude i køkkenet. Så lad os bare gå derud lige og tjekke op, hvor hun er. Hun er herude i hvert fald. Det var køkkenet. Og så højre klikker vi. Yes. Gav 10 points. Det er super fedt, hvis vi fik 10 points. Så har vi klaret alt. Og så meget lige, vi var adventen, som vi har klaret dem lidt. Så tak for jer, så vil jeg huske at smide like, så skal jeg gerne til kanalen. Og så ses vi næste video. Glad jul, og hej.